Denne video er kun beregnet til at illustrere arbejdstrinene og erstatter ikke den officielle monterings- og betjeningsvejledning. Monterings- og betjeningsvejledningen og især sikkerhedsanvisningerne i den skal læses, før arbejdet påbegyndes og overholdes. Udskiftning af kuglekoblinger, påløbsdæmpere eller koblingsstænger hører til grundlagene inden for arbejdet med vedligeholdelse og reparation. Når påløbsdæmperen og kuglekoblingen udskiftes, skubbes bælgen først bagud, så løsnes skrueforbindelsen og derefter tages koblingen af. Løsen nu dæmperens bageste skrueforbindelse på huset og træk den gamle påløbsdæmper ud af koblingsstangen. Før som det næste, den nye påløbsdæmper med tryklæg med fremad ind i koblingsstangen, indtil det bagerste påløbsdæmperøje er konkurrent med koblingsstangens langhul og hullet i huset. Skru dem derefter sammen og spænd fast. Når kuglekoblingerne monteres, er det hensigtsmæssigt at anbringe det bagerste hjul i koblingsstangen konkurrent med bøsningen i påløbsdæmperen med en skruetrækker eller dåren og holde dem i position med en bolt. Sæt derefter kuglekoblingen på og slå den bagerste bolt i mod den anden bolt ovenfra. Derefter sættes de forreste skruer i og de nye sikringsmøtrikker skrues på og spændes. Nu er koblingen monteret. Som det sidste skal bælgen trækkes over skrueforbindelsen. For at sikre en sikker og fejlfri brug, må der principielt kun anvendes originale BPW-reservedele.